Man tror ikke sin egen øjne. Når man kigger ud over her, så er det asparges, asparges, asparges. Og jeg kan se nogle mennesker, der arbejder ude i de der marker. Det der er da helt fantastisk. Hvor glæder jeg mig til at komme tættere på de asparges og møde de rigtige mennesker på den rigtige ø og det rigtige liv. Der er så meget i det her. Nej, hvor jeg glæder mig. Brødrene Kjeldahl, Jens, altså det her, det er for mig en vinmark i Provence. Eller det er så meget natur og så meget ægthed. Det skulle vi danskere vide noget mere om. Kommer de jo op af jorden, og det er ikke tilfældigt. Nej, der er ingenting, der er tilfældigt her. Vi har selvfølgelig planlagt det her langt, lang tid i forvejen. Sådan noget som asparges, de vokser jo 8-10 år det samme sted. Så når vi bestemmer, her skal være asparges, så er vi bundet de næste 8-10 år jo. Og der vælger vi jo selvfølgelig nogle asparges, som har en rigtig, rigtig god smag, og har en rigtig, rigtig god størrelse, sådan at der kan blive noget rigtig lækker mad ud af dem. Den vi har her, hvis vi tager den her, en rigtig, rigtig flot, grøn, saftig farve. Og det er jo altså, når det skal være danske asparges, så ser de jo sådan der ud, så er de jo lige til at spise. Det kan vi ja. Det er toppen af poppen, det er hummer, det er champagne, det er kejserligt, og det er dansk. Og den grønne skal jo ikke skrælles. Nej, det skal den ikke. Den er bare, det er jo ærter. Knæk den tre gange i gryden og kog den, så er den klar. Eller på grillen, hvis den er lidt tyk, og lidt bacon rundt om. Der er masser af muligheder med at lave god mad af dansk asparges. Og når nu kigger ud over marken, så var det første spørgsmål, de sagde sig. Hvorfor kigger de alle sammen samme vej? Ja. Det er jo fordi, det er den vej, vinden blæser. Ja. Og derfor så har de den bøjning. Ja. Og at du så fortæller mig, at når jeg nu giver den lidt muld om aftenen, lidt jord, fordi der er kommet for meget en gang imellem, for meget ukrudt. Aspargesen her, det er jo en langsom voksende afgrød, og den står her kun. Vi kan ikke bekæmpe ukrudtet kemisk i det dyrkningssæson. Så derfor, vi kan ikke sprøjte noget. Så derfor bliver det til at gøre det mekanisk, ligesom økologerne de gør. Og når vi gør det, der kaster vi simpelthen jord ind for at dække de små ukrudt, der kommer her. Men det skal vi gøre om eftermiddagen imellem kl. 2 og kl. 18, for der er aspargesen mere bløde i det. Hvis vi gør det om morgenen eller om aftenen, så er aspargesen spændstig, og så knækker den. Så vi skal lige lægge lidt jord ind omkring aspargeserne, uden de knækker. Og det kan man ikke læse sig til. Nej. Det er simpelthen så meget kultur og så meget viden. Hvordan får I høstet, og hvor meget høster I? Det er jo vildt stort. Jamen altså for det første, så høstens mængde afhænger utrolig meget af vejret. De dage her, hvor vi er nede på 10-12 grader, så høster vi langt, så høster vi måske en fjerdedel. Hvorimod det der, hvor vi er på 20-25 grader, så er vi på 100% høst. Og nogle dage, der høster vi helt op til 3 tons asparges om dagen, når det virkelig pikker. Og det er jo klart, da jeg var dreng og gik sammen med min bedstemor og plukkede grønne asparges, så knækkede vi dem og lavede min kurvøg, og vi gik derop og ned ad rækkerne. Det kan vi jo ikke, når vi har så mange rækker, som vi har i dag. Så vi har simpelthen fået konstrueret nogle små go-karts, nogle små asparges go-karts, hvor man så sidder hen over rækken og plukker aspargesen. Og på den måde, så har vi mulighed for at komme over samtlige 135 km aspargesrække hver dag. 135 km asparges. Jeg har lært én ting. Det er, når jeg går ned og køber asparges næste gang, så vil jeg vide, hvad vej vinden blæser. Hvor er det flot. Tak, Jens. Det har været fantastisk. Skal vi smage på det? Ja, vi skal. Og nu har jeg lige en lille... Jeg har gemt hovedet til sidst. Ja, det synes jeg, det er godt. Ja, jeg synes, det er godt at... Ja.